I denne her video vil vi kigge på, hvilken smartlås, der passer til hvilken dør, så du kan finde din smartlås til den dør, du har derhjemme. Kigger vi på den model, jeg har stående ved siden af her, så er det det, vi kalder for den mest klassiske danske dør. Du har cylinderen, den hvor du putter din nøgle i, ovenover håndtaget. Den er oval. Du skal vippe håndtaget opad for at få aktiveret din trepunktslås, inden du kan låse din dør. Har du sådan en derhjemme, så vil du kunne bruge vores Yale Into's Lite, vores Yale Linus L2, vores nordiske version. Det her er nok også stadigvæk en af de mere kendte danske døre. Du har stadigvæk den ovale cylinder over håndtaget, men her skal du ikke vippe håndtaget opad for at kunne aktivere en trepunktslås. Der kan du låse din dør med det samme, da du har låsekasten midt på døren. Har du sådan en dør derhjemme, vil du kunne bruge vores Yale Into's Lite, vores Yale Linus L2 nordiske version og alle vores Yale Doorman. Her har vi det, der vil betragtes som en dansk dør med en europæisk cylinder på. Den europæiske cylinder kan genkendes ved, at den sidder under håndtaget, og den har lidt en dråbeformet udseende på sig. Den europæiske version kan både fås i en, der kun har en låsekasse midt på, men kan også fås ved en, der har 3 punkter ned langs hele døren. Her vil du kunne bruge følgende produkter. Vores Yale Linus L2, europæisk version. Vores Yale Linus L2 Lite, europæisk version. I visse tilfælde vil der være behov for at skifte cylinderen i din dør. Der kan vi anbefale, at man bruger vores Yale Adjustable Cylinder, som kan justeres til den rigtige størrelse, så den også passer til din dør. Skal du bruge en lås til din terrassedør, til din altandør, kan du bruge vores Yale Code Handle. Den fås i en almindelig kodeudgave og en smart udgave. Med smartudgaven har du mulighed for at putte den i vores Yale Home App, så du kan bruge den sammen med vores andre produkter. Nogle af vores produkter har også behov for at have en Wi-Fi bridge, som du bruger til at forbinde produktet til dit hjemmenetværk, så du kan bruge det uden for huset, så du kan tjekke, om din dør er låst, når du ikke er hjemme, og du kan åbne din dør op fra afstand, hvis du har nogen, der har behov for at komme ind. Til vores 2 Linus-produkter vil det være en god idé at købe et tastatur, så du kan sætte udenfor, hvor du kan bruge det til at åbne døren med kode, som du kan lave det enten til dig selv, til din nabo, til dine venner, bekendte, som har behov for at komme ind af din dør.